Hvad er det for noget tøj, I har taget på? Det er fastelavnstøj. Nå, hvad forestiller I? Det ved vi ikke. Nej. Har I selv fundet på det? Ja. Hvad skal I så lave nu? Nå, hvem har I inviteret til fest? Det lyder dejligt. Kan I ikke synge sang? Hvad hedder I egentlig? Frida og Freja. Frida og Freja. Hvem er hvem? Solbriller på. Solbriller på. Hvem er hvem? Jeg hedder Frida, og jeg hedder Freja. Hvor gamle er I? 3 år. 3,5. Men det er Frida ikke. 3,5. Nej. Jo. Nej, du er 3, men ikke 3,5. Jo. Nej. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Så er det lige bare.